programmet er sponsoreret af EcoFlow. Velkommen til Se det ske. Denne gang er vi på Tinderbox 2022, og vi står lige nu i indgang, hvor man kan se, at folk de valgfarter ind på pladsen, både til højre og til venstre, rundt omkring mig. Der er snart musik. Jeg kan se, der er noget, der skal spille. Der skal Drew Sycamore spille, og på den anden scene, det ved jeg ikke helt nu. Men i dag der skal vi rundt og rigtig mærke festivalstemningen, snakke med nogle gæster, og forhåbentlig få noget hammersjovt ud af det. Så jeg glæder mig til at vise jer Tinderbox, og velkommen til Se det ske. Nu befinder vi os inde i det famøse VIP-område, fordi det er en af de fordele, vi har fået i år ved at være stedet med lokal TV Fyn. Og man må sige, Det er øser, emmer af VIP. Det er så også i skyggen. Der er lidt mere fancy dekorationer. Og det er jo VIP, så jeg ved jo godt, at det er very important people. Men jeg indtil videre kan vi ikke genkende nogen. Så jeg ved ikke helt, hvor vigtigt det er endnu. Eller hvor vigtige de er endnu. Men jeg ved ikke, om jeg skal prøve at bakke og se, om man eventuelt kunne få... Ja, Andreas. Andreas, det er dig. Hej. Må vi fange jer til kameraet? Åh nej, du er journalist. Nu er du presset. Ja, altså, jeg skal bare høre, hvad du tænker om årets VIP-område. Årets VIP-område? Jeg har faktisk aldrig været før. Jeg synes, det virker rigtig dejligt. Og det er rart, at man kan komme ind og få en skygge, og det virker som, der er god plads. Mulighed for at sidde og person, hvis man ved det. Ja. Så jeg er egentlig meget, meget positivt stemt over for det. Hvad har gjort, at du har valgt VIP i år? Det har jeg ikke valgt. Det har jeg simpelthen fået tildelt af den kære herovre i en lang eller skort hår. Så jeg er bare den glade modtager. Og du har kæmpe live-publikum på, og de filmer dig alle sammen, og du bliver filmet her og alt muligt. Du, altså, så er du også VIP. Jeg er meget VIP. Du er meget VIP. Den er god nok. Ja. Den er rigtig nok. Skal I bare tilbringe dagen herinde, eller er der nogen bestemte koncerter i dag? Nej, vi skal rigtig meget til Suspekt senere. Ja. Så kommer vi også til en fest af Storm til at være til. Nice. Ja. Fedt. Jamen, jeg vil ikke forstyrre det mere. Din very important person. Så tak. God fornøjelse. Tak. Det der er med det, det er jo, at jeg har kun været på Tinderbox én gang før i mit liv, og det var tilbage i 19. Og der har været corona i 3 år siden. Så jeg skal være ærlig og sige, at jeg er nok ikke den bedste turguide. Nu har vi fundet noget, der hedder Smutvejen. Hvor den smutter hen, det ved jeg simpelthen ikke. Men det er lækkert. Det er bedre hernede. Der er skygge hernede. Ja. Jeg tror faktisk, det er derhen, der... I al seriøsitet tror jeg faktisk, det er derhen, der er comedy. Ja. Ja. Se, nu står vi allerede første sted, som jeg ikke anede eksisterede sidste gang, jeg var her. Det er simpelthen sådan en dejligt i skyggen for det første, fordi det er rigtig varmt i dag. Det er simpelthen sådan en aktivitetsområde. Jeg kan også se, der er en ginbar. Det er meget lækkert. Det kan være, vi skal besøge den senere. Men ellers der er blomsterbinding herover. Der er... Jamen, små hyggelige udendørsaktiviteter. Der er folk, der gynger ufattelig højt der bag ved kameraet. Alle mulige sjove ting, man kan lave i skyggen, hvis man lige ikke har en festival eller en koncert. En koncert, ikke en festival, man skal til. Her kan man bare hygge og slappe af og nyde det stille og roligt. Der er ikke så mange mennesker endnu, så det er nok nu, man skal slå til. Hvis man ikke vil blive overrendt eller smadret ind i for mange mennesker på gyngen, fordi den gynger højt, og den gynger langt. Og nu startede musikken nede bagved, tror jeg.
Men lad os se. Lad os se, hvad vi ellers skal finde. Vi kommer fra... Ja, hold op! Vi starter hårdt ud. Hvad er jeres allerbedste joke? Vores. Allerbedste joke. Allerbedste hvad? Joke. Vittighed. Ej, det tror jeg sgu det. Så vil jeg bare kigge derovre. Det er den bedste joke. Så kom. Nå, nå, han er den bedste joke. Ja. Nå, nå. Joke? Ja, en joke. Ja. Ej, så må du lige give lidt igen. Prøv nu lige at knappe den der skjort der. Og så... Nu var du lidt hård ved mig, jo. Første gang, jo. Er det første gang? Ja, så. Nå, jeg er Roskilde-pige. Nå, så. Ja, okay, fair. Så jeg niver lige den her med stiv arm, ikke? Ja. Og tænker på alle mine Roskilde-kammerater, der sidder derhjemme. Nå, så du skal ikke stadig på Roskilde i år? Nej, desværre. Nå. Desværre. Nu er det første gang, du er her. Hvad er førstehåndsindtrykket? Jamen altså, ligegyldigt hvad førstehåndsindtrykket er, så er det bare fedt at være tilbage på en plane, hvor mennesker bare er stive og har det fedt. Ja. Jeg er vild med, at der er koncerter der, der er koncerter der. Det er det, der gør det. Nice. Så det handler egentlig ikke så meget om, at det er festivalen. Det er bare mere stemning. Ja, okay. Og vi har lidt spurgt folk, hvad deres bedste festival-hack er. Bedste festival-hack, ifølge jer. Hvad er det? At have en god hat med og sådan nogle solbriller. Det er en god hat. Det hjælper meget, fordi solen er meget skarp i dag. Ja. Solcreme. Festivalens allerbedste hacks, tips og tricks. Har I nogen? Det er godt at være ret fuld i hvert fald. Ja. Det er en god start. Og så er det også det der med, at vi skal... I hvert fald sådan en god solhat. En god solhat, så kommer vi rigtig langt. Hvordan har du fået den der solhat? Det jeg vågnede op med den på. Altså, hvad er spørgsmålet? Dit allerbedste festival-hack. Og så blev du refereret til din solhat. Ja, men altså, det handler jo om lidt højde. Altså, hvis man er høj, så får du en god solhat. Det tror jeg på. Hvis du er høj, så får du en god solhat. Så bliver der lagt mærke til dig. Jamen, hvordan får man en god festival? Hvem mindre at stjæle solhatte? Solcreme. Nej. Først og fremmest. Det må du gerne citere mig for. Vejret er det vigtigste. Vejret? Ja. Og det er du herover? Nej, ingen tid. Okay. Overhovedet ikke. Men det er vanvittigt lækkert, at det er gået. Ja. Det er for mig det vigtigste. Ja. Har I nogen gode festivaltips og tricks? Hvordan får man en god festival? Dit bedste festivalhack, hvad er det? Jamen det første, der rører op i hovedet, det er selvfølgelig en ølbong. Hvad laver du med? En ølbong, det er det bedste. Jeg bliver interviewet der. Men nu kan hun jo være med. Så kan hun hjælpe mig lidt på vej. Ja. Mit bedste festivalhack. Det kommer an på, hvad mener du med festivalshack? Det kan være solcreme, det kan være at drikke dig stiv ind, det kan være alt muligt. Okay, men hvad vil du gerne høre? Lige hvad du har lyst til at fortælle. Okay, men er det at drikke sig stiv ind, er det at smule ind, gang er det at score? Hvad er det, vi gerne vil høre? Jeg er så bleg, så det halvgud er nok. Jeg kender det godt. Her, jeg nåede kun lige ind på festivalspladsen, ikke også? Har du solcreme med? Så siger han, nej, det har jeg ikke, fordi det må man ikke have med ind. Så siger han, jeg har lige konfiskeret noget, jeg sprøjter lige ind. Hun er blevet tilbudt af solcreme af vagterne. Af vagterne. Men altså, jeg har jo allerede en masse ting sådan hister her. Men ærligt, jeg er selv rødhåret. Jeg ved godt. Festivals heksen ligger i patterne. Den ligger i brysterne. Det må de åbenbart ikke mærke på. Okay. Jeg har læst op på reglerne. Man må gerne røre med en krams. Du glemmer dig tv på. Jeg mener faktisk, at vi bare drikker os meget fulde inden, og så og solcreme. Og ja, selvfølgelig solcreme på morgenen. Solcreme på morgenen, og solcreme på, inden man går afsted, så er det. Hvorfor er det lige præcis Tinderbox, og ikke sådan noget som Roskilde, I vælger? Tinderbox er, fordi man sådan kommer hjem hver dag, tænker jeg. Ja. Vi har mulighed for at komme hjem i bad. Ja. Okay. Ja, er I fra Odense? Ja, vi er. Okay. Ja. Nice. Ja. Så der er også bare en god stemning i forhold til Roskilde, hvor man skal bo i telt.
folk, de elsker kameraet. Jamen det kan jeg godt se, det har vi haft problemer med hele dagen. Nå, så det... Det er ikke et billede. Nej, det ved jeg godt. Ja, altså, han er underrated. De skal lave alt muligt jo. Du kan se, kan du ikke se, kan du ikke se den røde lampe? Hvad er det, vi skal lave? Det bestemmer jeg selv. Dans? Kan du en TikTok-dans? Jeg elsker min lille. TikTok, det er den stærke side. Du får ham til at svede, jo. Du får ham til at svede, jo. Han sveder nok i forvejen. Det er for varmt. Hvad kan vi? Flos? Det er ikke en TikTok-dans. Drenge, der er lige folk, der skal forbi os. Vi kan ikke lige komme herind. Hygge jer. Kameramand, hygge jer. Bare meget kort. Hvad er det, du laver på festivalen? Hvad er din rolle? Min rolle er at sørge for, at de rigtige armbånd kommer ind i det rigtige sted. For eksempel, nu står jeg for eksempel her under VIP'en. Mm. Så er der, hvis I så kan se lige her, så er der krydset af, hvilket armbånd der må komme ind. Ah. Så det er jo okay. Så det er meget lidt. Det er bare en at få de rigtige mennesker ind i det rigtige steder. Ja. Det er basically det der. Og var du frivillig, eller hvordan hænger det sammen? Nej, jeg får løn for det. Okay. Det er et vikarbyrå. Okay. Det hedder JKS. Ja. Så dem må vi lige shout out. JKS er moment. Jamen, det er jo fordi, at man har jo godt hørt om, at mange festivaler, de lider lidt under, at der ikke er nok frivillige. Ja. Så hvordan fik du ligesom anskaffet dig det her job her? Det stod faktisk på nettet. Ja. Jeg så en annonce på Instagram. Og så, ja, så fik jeg det bare. Jeg skrev ind, selvfølgelig skrev mit navn ind, mit nummer, så ringede de mig op. Og så spurgte de om, hvordan jeg kunne arbejde. Så jeg tænkte, de her dage, så gjorde jeg det. Så du ved, men frivilligt nej, fordi så er det mere for et arbejde, og jeg er ikke så meget til sådan noget festival her. Okay, så du gør det ikke så meget for selve oplevelsen? Det er mere løn. Altså jo, det er fint, jeg har aldrig været her. Nå, okay. Så jeg er fra Odense, men jeg har aldrig været her. Jeg har hørt det alle årene, altså hver gang inde i byen, jeg er gået forbi, jeg har hørt det. Ja. Men du ved, det er ikke min ting at stå kæmpe crowd, og solen den skinner, og ja. det er ikke mig. Så har du da fået det perfekte sted. Det har jeg, men nu jeg tænker over det, så skal jeg faktisk sidde ud i solen. Jeg vil gerne have nogle D-vitaminer nemlig. Jeg får ikke nok her i Danmark, jo. Apparently. Lover du? Og hvis I kan se, så har jeg en anden kulør. Lover du? Så jeg har brug for det D-vitaminer. Men kan du forstå, at der ikke er så mange, der melder sig som frivillige? Ja, fordi enten så køber du din billet, og folk gør det kun, de fleste, der gør det frivilligt, de gør det for billetten. Så hvis du alligevel har tænkt at købe en, så vil man ikke stå frivilligt. Jeg har ikke mødt nogen, der sådan siger, at jeg gør det frivilligt bare for oplevelsen og hyggen. Og det har jeg ikke oplevet. Har du stadigvæk adgang til hele festivalen under? Eller er det kun, når du ligesom er på vagt? Eller det er ligesom kun, når jeg er på vagt. Okay. Så kan jeg gå hvorhen, men normalt så skal jeg bare stå på min post. Og så, hvis jeg skal gå videre, så er det bare sådan noget toiletbesøg og sådan noget. Ja. Okay. Det er det der. Jeg passer min vagt. Mit navn er Christine, og jeg står her som gatekeeper for at sørge for, at der kommer glas ud på græsset. Det er mit job i dag, og tager for sikkerhed. Ja. Og er du frivillig, eller er du en af dem, der får løn for at være her? Jeg er frivillig gennem Spi Håndboldklub. Ja. Ja. Hvad synes du om at være frivillig? Har du prøvet det før, eller er det første gang? Det er min første gang her på Tinderbox, men det er fint indtil videre i hvert fald. Ja. Det er gode mennesker, der er, så det er rigtig fint. Ja. Grunden til, at vi også spørger nogen, der er decideret frivillige, det er jo fordi, der har været en mangel på frivillige i det hele taget. Ja. På festivaler i år. Der har simpelthen været mangel på arbejdskraft, så folk er begyndt at betale folk, de som er frivillige. Hvorfor tror du, bare med dine egne ord, at der er mangel på frivillige i år? Nu har vi ikke haft et festival i rigtig mange år, og nu kommer den ene, så vil folk gerne fest i stedet for at stå her og arbejde i 11 timer, som er mit tilfælde i hvert fald. Men jeg får en gratis billet ud af det, så der er fest i morgen og i overmorgen. Så det tror jeg derfor. Nå, så du har arbejdsdagen i dag, og så er du fri i morgen? Jeg har 11 timer i dag, og så har jeg fri de næste 2 dage. Ah, lækkert. Jeg har fået en god. Så hvis du skulle komme med en god grund til, at folk skulle vælge at være frivillige, for eksempel næste år på Tinderbox, hvad skulle det så være? Du får en gratis billet. Det er fedt at være her. Der er god stemning. Ja, det må være derfor. Pandekager og is, ja.
Det fik vi også i går. Smagte det godt? Ja. Yeah. Hvad er det sjoveste, du har prøvet indtil videre? Pariserhjulet. Ej, så er du meget modigere end jeg er. Jeg tør ikke. Nej, jeg tør heller ikke. Har du prøvet det helt selv? Nej, hvor fint. Det var højt op, ikke? Kunne du se ud over det hele? Ja. Sejt. Jeg tør ikke. Jeg tør heller ikke. Hvem glæder du dig til at se optræde? Blev det, og ja. Så blev hun hentet af farmor og farfar om lidt. Hvorfor er det godt og dejligt at have sit barn med på festival? Jamen det er bare for, at de kan se, hvad mor og far synes er sjovt, og hvorfor skal man passes, og hvad er Magic Box for noget? Du har også været stolt over, at du skulle med herude, du har fortalt hele børnehaven om det. Ja. Så det er bare for at vise dem med vores liv, i stedet for det hele skal være, så de er jo vant til kun at se os i sådan en hverdags madpakke-kontekst. Og så komme herud og se sådan lidt mere løslukken, og ja. Jeg er selv nærmest vokset op på Grøn Koncert, så jeg tror også, det er lidt af det. Ja. Ej, hvor fedt. Ja. Og hvad... Så kan vi se ind i en anden sammenhæng og se, hvordan hygger vi os. Og så var det bare fint et par timer, og de er jo gratis, og ja. Rigtigt. Hun hører med på, og ja. Så stille og roligt. Ja. Ja. Ej, hvor fint. Og ja, vi spurgte, om hun havde lyst, og det havde hun. Ja. Og du hygger dig helt vildt. Ja. Yeah. Det var godt. Ej, men rigtig, rigtig, rigtig god festival. Jo, og hygge dig rigtig meget. Ha' det sjovt. Tak. On the fly. Og hvad er I? Hvad kommer I til? Det er Lokate. Det kender jeg. Kender du også? Ja, ja, ja. Jeg følger jeg også på LinkedIn. Og jeg tror, jeg var ude og lave noget interview omkring min... hvor vi var ude sammen. Har det været... Jeg kan ikke engang huske, hvad det var for et arrangement, vi var ude til. Om det var noget lokalt, det er havnkulturfestival. Det tror jeg ikke engang, det var. Det var noget andet arrangement. Der var I ude, faktisk. Nå, jamen verden er lille. Det var da meget hyggeligt. Nå, ja, men det er os. Det er jeg. Ja. Ja. Kan du ikke fortælle lidt om, hvem du er, og hvor vi, og hvilken båd vi står ude foran? Jamen, jeg hedder Pernille Wagner, og jeg er simpelthen indehaver af den bedste båd på hele Tinderbox. Det er jo Goba Club, og vi laver økologiske pandekager, og jeg skal skynde mig at sige, det er jo Danmarks første pandekager med økologisk spisemærke. Vi har spisemærke selv, det vil sige, at vi bruger mellem 60-90% økologi i vores assortiment. Ja. Ja. Og hvad er det fede ved at være en madbåd på festival? For det første, så er det jo alle de glade gæster, der er her. Det er jo det allerbedste. Og så er det, for mig handler det også om, at man har et godt team bag ved facaden, kan man sige. Og det har jeg. Det er et super godt team, vi har. Og når så længe du har et godt team, så fungerer det også på en festival. Så men helt klart, det er lidt fed musik og godt vejr, og folk er fulde, og ja, det er jo bare hyggeligt jo. Ja. Hvad er noget af sortimentet på jeres menu? Ja. Alt muligt. Jeg vil sige... Den, jeg tror, vi kommer til, håber jeg, vi scorer mest point på, det er jo sådan en gruppe af brunner. Og det er jo brugsvigersnassen. Det er jo fynsk, og jeg var slet ikke klar over, at det var blevet nævnt i medier og sådan noget. Så den havde jeg simpelthen, jeg havde tænkt, skal jeg tage den med? Sælger den, eller gør den? Men den har jeg simpelthen taget med, og det er simpelthen tager for alle filmbørn. Og selvfølgelig alle de gæster, der kommer fra Sjælland og Jylland. Og, ja. Så selvfølgelig skal bare ned forbi og have en pandekage med brugsvigersnassen. Men vil jeg skynde mig at sige... Det er nok Nutellaen, der tæller bedst, jo. Okay. Er det den, der sælger bedst? Ja. Ja, for jeg skulle lige til at spørge sådan, nu er det jo første dag, og vi har, pladsen har været åben i hvad, et par timer. Kan I mærke, at I, de kommer at stille de skal i gang? De skal i gang. Okay. Og man kan sige, at jeg tror, det generelt for alle boder, det er at rykke det. Det starter ikke klokken 1, det starter først når klokken 3. Og sådan er det, og det kender vi. Vi har jo prøvet det før, så når omkring, måske klokken 3, så omkring klokken 4 måske. Og i morgen, fredag, lørdag, lidt tidligere. Så ja.
De skal lige være sultne nok til frokost. Det er jo det, ikke? Ja. Har I så planlagt at skulle se nogen på Tinderbox? Alle mine medarbejdere, jeg tror, de har. Og jeg som chefen lige kan smutte. Jeg har lige to. Det er Hjalmar, og så er det altså, hvad hedder han? Er det Øjsbjerg, han hedder, ikke også? Er det ikke det, han hedder? Andreas Oddbjerg? Ja. Ja. Jeg bliver nødt til lige at høre dem. Samme. Ja. Andreas Oddbjerg også den, jeg bare sådan, jeg skal se det. Ja, det bliver lige, jeg smutter lige, kære venner. Jeg overlader lige biksen til jer, så. Chefen går lige, og så hej. Ej, tusind tak, fordi du ville med, og I må også tilbage til arbejdet. Det dufter godt, og kom ned og få en pandekage, enten med Nutella eller med brunsviger. Ja. Brunsviger snask. Ja. Så fyn, som der overhovedet kan være. Ja, præcis. Ja. Og god festival til jer også. Ja, god festival. Lightning strikes by my window. It's my chest right in the morning. Like a warning. Could have slept here for days. Hvad skal jeg søge på YouTube? Det skal I fortælle mig bagefter. Ja. Altså lige nu. Ja. Vi gerne vil views. Det kan jeg godt forstå. Ja. Det er også sjovt. Det er der rigtig mange, der gerne vil. Er det det? Ja, det er der. Men vi er nogle af de sjove. Jeg har et tryllenummer. Må jeg komme med det? Ja, det må du gerne. Men det tager noget tid. Ja, det må du gerne. Okay. Du kan lære mig. Hvem er jeg? Skal jeg? Jeg kan jo læse en person. Okay. Ja. Du kan læse mig. Og jeg har faktisk. Jeg skal lige finde noget her. Jeg skal bruge en kuglepen. Jeg har min blazer. Hold lige den der. Og en oplader. Den er vakuumpakket. Ja, og se. Imponerende. Altså, blazeren, det er fordi, det er meget vigtigt, som på Tinderbox, kan man vakuumpakke ting. Ja. Og, jeg har en kuglepen. Og det gør vi, fordi så kan det være der i tasken. Godt festivalhack. Og det er et festivaltrick. Ja. Ja. Vakuumpakke. Vakuum. Ja, så er du plads til det hele. Ja. Og så er en anden ting, det er oplader. Ja. Det er også meget vigtigt. Man ved aldrig. Altså. Nej, man ved aldrig, hvorfor. Jeg mener det, hvis jeg er i TV2 eller sådan et andet, så dør jeg. Nej, bare rolig. Det er ikke TV2. Så min far, min onkel er. Du er ret god til at læse mig, men så kan du være publikum. Ja, jeg vil gerne være publikum. Du må også gerne prøve at læse mig. Ja. Det bestemmer I. Ja, så kan jeg sætte den her. Okay, kan I høre jer? Ja. Du skal bare sørge for at rette den mod os. Okay. Godt. Så den fanger lyden. Ja. Jeg har tænkt mig at læse dine tanker lige nu. Ja. Ja. Okay. Du skal tænke på et hvilken som helst sted. Et hvilken som helst feriested. Hvilken som helst feriested? Du bestemmer selv hvad. Okay. Skal jeg sige det? Du skal nej. Du skal bare tænke det. Lad os bare tænke det. Du skal kun tænke på et sted. Okay. Ja. Kun et sted. Ja. Og man må ikke være sådan, okay, jeg trigger dig sådan noget. Du skal lige kun tænke på det specifikke. Tag den her i hånden. Og luk hånden. Skab. Ja, bare luk hånden. Yes, jeg har lige skrevet. Okay, og nu sidder du på din ferie. Ja. Men du skal lige fortælle alle, så du ikke snyder mig. Hvor skulle du hen og rejse? Og du må ikke snyde mig. Jeg tænkte på Bora Bora. Bora Bora? Mm. Altså
Altså, det kan jeg godt forstå. Det kan jeg godt forstå. Fuck mit liv. Altså, monsteret på bordbordet, har I nogensinde set det? Nej, det har jeg ikke. Men du sidder på bordbordet. Ja. Og hvilken drink kunne du godt tænke dig? Skal jeg tænke det nu? Ja. Okay. Du må ikke sige det højt. Du må ikke sige det højt. Okay. Du må ikke sige det højt. Nej. Tænk på drinken. Ja. Du må ikke tænke på noget andet. Du skal lige med at tænke på, hvad du gerne vil tænke på. Yes. Og den tager du også i din hånd? Ja. Sådan der? Ja. Okay. Bora. Og nu fortæller du, hvilken drink, for du må ikke snyde mig. Hvilken drink tænkte du på? Jeg tænkte på en mojito. En mojito? Ja. Mener du det? Ja, det gør. Okay. Okay, men nu er du blevet for fuld, for du har fået for meget drik. Okay. Ja. Hvad vil du helst køre hjem i? En rød Porsche eller en grøn Mustang? Okay. Og du må kun tænke på den. Og du skal tænke, hvad du heller vil. Det er virkelig, virkelig fokuseret. Ja. Got it. Ja. Ja. Værsgo, hvad tænkte du på til sidst? Må hun godt sige det nu? Ja, det må hun gerne. Ja, okay. En grøn Mustang. Mener du det? Hun mener det. Ja, det gør jeg. Mener du det? Er det, jo sådan, det er jo sådan, at når jeg læser tanker, så kan jeg godt afvige lidt. Det kan jeg godt afvige. Ja, men det er fordi, nogen de er lidt svære at læse end andre. Og det er fordi, jeg føler, hun blev trigget af, at hun så din trøje. Ja, det føler jeg også. Hun tænkte, lækre bryster. Jeg må lægge mig. Det også være, at jeg så din trøje jo. Lige præcis. Ja. Ja. Men jeg har fejlvurderet, men prøv at kigge de andre. Nu er spændingens time. Hvad står der? Der står mojito. Mojito? Får du det med derovre? Der står faktisk mojito. Okay, ja. Ja, ja. Det var sådan en grøn Mustang. Yes. Ja, og hvor skal hun hen til sidst? Kan I huske, hvad hun sagde derude? What the fuck? Ja. What? Prøv at, der er ingen, der ved, hvordan det sker. Jeg har lært det af min mor. Prøv at, det der er godt, det var så meget bedre end nogen bedste joke. Ja, ikke? Så nu behøver jeg slet ikke køre tv hele dagen. Nej. Det der er godt, det er bare, vi lukker og slukker. Så har du sølv for det her? Det vil jeg også gerne spørge om. Det føler jeg, at skulle være til sådan her. Ja. Prøv at, jeg synes ærligt, gå op og lav den der. Op i baren. Ja. Så kan det være, at der falder noget af. Den har vi allerede lavet, så. Nej, jeg er ikke til hemmelighed. Nej. Det er også et festivalhack. Ja. Det er det. Så har vi endnu et festivalhack. Et andet festivalhack, det er... Husk! Vakuumpak. Ja, vakuumpak. Nej, det har jeg sagt. Nå. Ja, det har jeg sagt faktisk. Så er det vand. Nej, vi har ikke noget vand med. Det er tandlig. Ja, ikke noget vand. Vand, det er for whack. Jeg elsker, at du har overtaget mit job nu. Er det så fedt, når du lige banker albuen op? Nå, Pia, det sidste. Ja. Hvem glæder jeg allermest til at se på Tinderbox? Stormzy. Ja. Det er jo i dag. Men jeg vil også sige, Kato, han kan jo også. Nej, jeg glæder mig faktisk til at se Thomas Helmi. Det er lidt hyggeligt. Enig. Ja. Men jeg må sige, at jeg er ked af, at Kim Larsen han er død. Nu bliver du sentimental. Jeg håber virkelig ikke, at jeg ender nogle steder her. Men det skal du heller ikke sige på lokalt TV Fyn. Men altså, nej, vi kan jo... Nej, Det er jo alt for lokalt. Det er fordi... Og hun sidder nede i en sommer. Det er fordi, jeg elsker de unge mennesker med Kim Larsen. Oh. De smukke unge mennesker. Det var også en dejlig sang. Ja. Skal du så se Hjalmar? Ja, selvfølgelig. Nej, de andre har ringet. Altså, man er nødt til at bakke op. Ja, jamen det synes jeg. TV 2 Charlie. Ej, det er tæt på. Lokalt TV Fyn. Her. Ja. Det er navnet. Så det ser du bare på. Vi har jo en dans tilbage fra gymnasiet. Ja, gør det. Det her, vi skal spille Shooting Stars i Norge. Ja, det er smukt.